Velkommen til Secotech. Noget som jeg tror alle der har med kaffemaskiner og vandkøler og opvaskemaskiner, et problem de alle sammen har, det er at de skal installere noget, men der ikke er et ekstra vandudtag. Og der har vi en løsning på. Herinde der har I en opvaskemaskine, som er herovre. Den er koblet til vand. Vi skal bruge det ekstra vandudtag. Men så kan vi skrue den her slange af. Og så kan vi påmontere det her Y-stykke, og så kan vi sætte opvaskemaskinen på her, og nu har vi et ekstra vandudtag. Men vi har jo også nogle gange, at der både skal være en opvaskemaskine, og en kaffemaskine, og en ekstra opvaskemaskine, og en vaskemaskine, og noget andet. Så har vi brug for flere vandudtag. Så har vi en 3'er, vi kan sætte på, eller sågar en 4'er, vi kan sætte på. Og de er alle sammen med kuglehaner, og de har alle sammen 3/4 tomme gevind, som passer til, og som så også passer til enten jeres kaffemaskine, vandkøler eller opvaskemaskine. Så det her det er en hurtig, nem måde at få ekstra vandudtag på, uden at man skal have en VVS'er til. Man kan bare skrue den her på, den har en gummipakning, spænder godt til, og så er den tæt. De her, de ligger inde på hjemmesiden, og er noget, som vi lige har fået her i slutningen af 24 som noget ekstra. I kan også se herinde, det her det er det, der hedder en elektronisk waterblock. Det er egentlig, at hvis vi skulle have en eller anden vandlækage, så lukker den her for vandet, når de her to bliver våde. Så det er sådan en sikkerhed for, at det hele ikke sejler, hvis der er en eller anden, der står og drypper af utæt. Så det er en måde, hvorpå vi kan få en vandsikkerhed, og vi har muligheden for at lave nogle ekstra vandudtag på.